Kom med mig på arbejde. Jeg vågner klokken 8 og er tydeligvis frisk. Jeg vækker Konrad og finder tøj til dagen, hvilket altid er en umulig opgave for mig. Jeg får rullet gardinet op, så der kan komme lidt frisk luft ind, men Konrad har tydeligvis ikke tænkt sig at vågne endnu. Jeg finder en af de vinylplader fra min kæreste købt til mig og sætter på, imens at jeg gør mig klar. Det synes smukke. Jeg får børstet mine tænder og vasket mit hoved og sat mit hår. Og så putter jeg lidt parfume på, så jeg er klar til dagen. Konrad har fundet ud af, at det var alvorligt. Jeg mener, vi skulle stå op, så nu får jeg lukket ham ud i haven, så han kan tisse af. Og så tørrer jeg hans poter, så vores gulvtæppe ikke bliver beskidt. Jeg får ret vores seng lynhurtigt, og hvor vil jeg dog ønske, ikke så hurtigt i virkeligheden. Konrad han får sin morgenkælde, og jeg giver ham noget morgenmad. Jeg forbereder også noget morgenmad til mig selv, og det er bare en smule græskyoghurt med banan og de her lækre mysli fra Kellogg's. Og så selvfølgelig også lidt honning på. Konrad han er blevet færdig med hans mad, så han lægger sig på vores gulvtæppe og venter på, at jeg spiser færdig. Her sidder jeg og tænker lidt over livet og hvad der skal ske i dag. Efter morgenmaden er det klar til at gå morgentur, så jeg giver Konrad hans sele på og får gjort mig klar. Konrad og jeg, vi når at gå cirka 100 meter, indtil vi møder den her lygtepæl, hvor vi står i cirka 5 minutter, indtil at jeg overgiver mig. Efter gåturen siger jeg farvel til Konrad, som sidder og ser film i stuen. Jeg får taget sko på og finder min taske, og så er vi ude af døren. Jeg er på vej på arbejde. Først så skal jeg lige sidde og dreje lidt, tror jeg. Jeg har lavet nogle kopper eller nogle vaser, og så skal jeg have nogle ting afdraget. I aften omkring klokken 4:15, der kommer der et selskab, jeg skal have. Jeg tror, det er nogen, der skal lave lertøj. Så det bliver spændende. Klokken er nu 11, og jeg møder ind på arbejde og siger hej til mine kollegaer. De næste 2 minutter er lidt om processen i, hvordan man drejer. Her kan du se mig kogende og centrere, og jeg åbner mit ler op, så jeg laver en lille kop. Jeg har tænkt mig, at jeg skulle lave lidt kopper i dag, så det er i hvert fald der, jeg starter. I dag der brugte jeg drejeler til at dreje med. Det er jeg ikke så vant til. Der er ikke noget chamot i det her ler, så man skal passe på med ikke at putte for meget vand i det, fordi ellers så bliver det meget hurtigt til mudder. Herfra speeder jeg videoen lidt op, så du kan nyde lidt dreje-content. Alt det keramik, du kan finde på Sotolovas Instagram, det er enten mig eller min kæreste, der har drejet det, eller noget, jeg har håndbygget. Der er altid masser af ting til salg inde på Sotolovas Instagram, og jeg laver også gerne forudbestillinger. Jeg laver også nogle virkelig hyggelige drejekurser, som du kan melde dig til inde på AOF's hjemmeside. Det er PT i Odense, jeg underviser, og der er holdstart her den 16. marts og også midt april. Der er både hold mandag eftermiddag, mandag aften, onsdag eftermiddag og onsdag aften. Det var resultatet efter 45 minutters drejning, så nu skal de bare tørre, og så er de klar til at blive afdraget. Det blev lige tid til en lille bid mad, så jeg skal lige forbi Øland, som er mit yndlingsbageri, og jeg skal have en lækker svampepizza, inden jeg får selskab af 16 40-årige kvinder. Jeg når også lige hurtigt at glasere den her lysestage.
Jeg fik ikke lige filmet noget fra selve selskabet, da jeg ikke ville filme andre uden tilladelse. Men her er et par klip af, hvordan det så ud efterfølgende. Jeg havde en masse pensler, der skulle vaskes. Jeg fik gjort rent og ryddet op, og så låste jeg simpelthen bare af, så jeg kunne komme hjem i seng. Jeg var ret godt smadret på det her tidspunkt. Det var sådan set egentlig det for den her video. Jeg fik hurtigt smidt mig i sengen og så på, at min kæreste spillede GTA. Så tak fordi I så med.